Hej. Hej. Ja. Espresso hård dag. Ja, bestyrelsesmøde, fyringer. Medarbejdersamtaler. Så træt ud? Og det er bare privaten. Morten Dame, han er helt rundt på gulvet. Jeg synes, jeg arbejder for meget. Ja, ikke? Ja, det er den der gamle sang, ikke? Altså, jeg ser ham ikke, jeg sætter ikke pris på ham og børnene, ikke? Så vil han ligge og snakke følelser hele natten, gag. Det eneste, jeg tænker, det er, prøv at høre, jeg skal op i morgen kl. 4:30 til konference i Odense. Det er synd, skal jeg. Så tror han, jeg har en affære. Jamen, det har du også. Jo, men det ved han jo ikke. Nej. Hvem er det nu? Kan du holde på ned? Monique. Okay, du ved godt, Anton, min store dreng. Det er hans klassekammerat fra Averhøj. Ej, hvor er du en sjuf. 17 år. Angiver, helt sprød. Glad for sex, ikke? Ej, det skulle altid være 17. Ja, han har lyst hele tiden, ikke? Ej, hvad? Er det egentlig, tror jeg skulle se sådan ud? Ej, må jeg mærke? Ja, det må du gerne. Må jeg mærke igen? Ja, meget gerne. Den vokser. Ej, dog kæft, ikke? Han kan blive ved et time. Ej, hold kæft, jeg gider ikke høre det, blærerøv. Man skal nappe det, mens de er unge, du. Det er nemmere. Og sjovere. Og kønnere. Du må faktisk også få den. Jeg er faktisk færdig med ham lige om et øjeblik. Det vil jeg gerne takke, det er en aftale. Nå, jeg skal tilbage, ved du hvad? Hun skal på arbejde. Ja. Sådan en virksomhed, den leder jo ikke sig selv, vel?